På en tåget dag som i dag, kunne man godt have brug for et fyrtårn. Rundtårn er ikke noget fyrtårn, men bygningsværket er faktisk inspireret af et af oldtidens pragtbygningsværker, fyrtårnet ved Alexandria, og hele ideen om det kristne fyrtårn spiller ind i den måde, rundtårn er udformet på. Det sjove er, at i løbet af nogle nætter i 1750, der fungerede rundtårn faktisk som et virkeligt fyrtårn. Der var et lysapparatur med 56 trænlamper, der skulle afprøves, før det blev sendt til Skagen, hvor det altså ikke virkede. Men her i København, der skinnede lyset ud over byen.